Vi er gruppe 2. Gruppen er bestående af Lukas, Julius, Betan og Therese, og vi har omkring grundstofferne. Et grundstof er altså et kemisk stof, der udelukkende består af atomer med samme atomnummer. Her har vi for eksempel jern, som hedder Fe, og den er altså udelukkende bestående af jernatomer. Hvor vand derimod altså er en kemisk forbindelse, som består af molekyler, der er sammensat af flere forskellige atomer. H2O, altså vand, er bestående af et iltatom, som er O, og 2 brintatomer. Og det er altså formlen her, H2O. Så vand er ikke et grundstof. Der er omkring 118 forskellige grundstoffer i det periodiske system, dog er der hele tiden nye, der bliver opdaget. Grundstoffernes placering i det periodiske system kommer an på hvert enkelt grundstof. For eksempel så har vi natrium, som ligger i første hovedgruppe i periode 3. Det betyder altså, at natrium har 3 skaller, hvor i der kun er 1 elektron i den yderste skal. Natrium har også atomnummeret 11, hvilket vil sige, at natrium indeholder 11 protoner i atomkernen. Na er også natrium i en kemisk sammenhæng. Natrium er et metal, som nok alle kender i hverdagen, som den kemiske forbindelse NaCl, som altså er natriumklorid eller køkkensalt. Natrium er et alkalimetal. Det betyder, at grundstoffen kun har 1 elektron i den yderste skal. Det kan vi se her. Alkalimetaller og derfor natrium har derfor en tilbøjelighed til at blive ioniseret, altså de typisk afgiver 1 elektron for at få en fuld ydre skal med 8 elektroner. Det gør natrium også, og så bliver det til neon, som kan ses her ved siden af.